En massiv konstruktion er i gang i det østjyske. I 2017 afgår Danmarks første letbane i Aarhus. Men store konstruktioner har ofte medført store problemer med arbejdsmiljøet. Ole Busk er arbejdsmarkedsforsker, og han tvivler på sikkerheden på arbejdspladsen. Jeg kan ikke lade være med at sammenligne med København og byggeriet af metroen. Og der har vi jo altså simpelthen tydelig dokumentation, bevis og erfaring for, at det går af helvede til. Selvom de faktisk efter sigende og også ifølge, hvad for eksempel fagforeningen 3F's byggefolk siger, gør ret meget. Men går det nu også helt af helvede til med sikkerheden på letbanen? Det har vi spurgt direktør i Letbane IS, Claus Moshøj, om. Der er jo to elementer. Der er elementet i at sikre sig, at man har en sikker arbejdsplads, og de folk, vi har, ikke kommer til skade, og det er jo lykkedes. Og så er der selvfølgelig også det element i, at vi vil gerne fremstå som en ansvarlig virksomhed, og det er et af de værktøjer, vi har for at gøre det. Letbane IS mener altså, at det ikke kun handler om medarbejdernes sikkerhed, men også det gode ry. Nu vil vi undersøge, hvordan det virkelig står til med sikkerheden på letbanen. Vi bygger Aarhus Letbane til dig. Men hvem er det egentlig, der bygger og dermed deler ansvaret for sikkerheden? Det kommunale letbane IS har hyret entreprenørgiganten Assal, som er en sammenslutning af specialister fra det italienske GCF, italienske Ansaldo STS og det tysk-schweiziske Stadler. Det er mange firmaer at holde styr på. Derfor har vi ringet til Arbejdstilsynet for at høre, hvad man skal være opmærksom på sådan et stort byggeprojekt. Vi skal have en anmeldelse for hver af de store byggepladser, så du kan ikke anmelde letbaneprojektet som en byggeplads. Vi skal have en anmeldelse for hver byggeplads. Og så skal der udarbejdes en plan for sikkerhed og sundhed. Der skal holdes opstartsmøder, der skal holdes sikkerhedsmøder, der skal holdes sikkerhedsrundering for hver plads, hvis der er mere end to entreprenører, der beskæftiger de her 10 personer på samme tid. Men hvad nu, hvis der ikke er flere entreprenører på samme tid? Vi har spurgt Assals sikkerhedskoordinator, Bo Rodam, der fortæller, at man adskiller byggepladserne og entreprenørerne for at undgå sammenstød og lette arbejdet. Så for ligesom at sige, at vi opfylder loven med en lille tilladelse, så siger vi, så tager vi arbejdsopgaverne hen ad vejen, for det er dem, der kan kombinere. Altså kan vi, det er dem, der kan komme i kollision med hinanden. Det er de enkelte arbejdsopgaver. Ja. Det er sådan, vi har valgt at gøre det. Og den er fuldt inden for loven fremme. Ja. Den er lidt kreativ, men den er gammel. Bo Rodam mener altså, at hans løsning omkring byggepladserne er lidt kreativ. Ifølge Ole Busk går det ofte galt, når så mange ting skal koordineres. Det er muligvis, fordi de ikke fra starten har gjort sig klart, hvor svært det er at sikre et ordentligt arbejdsmiljø på så stort, omfattende, kompliceret byggeri. Men måske holder Bo Rodams kreative løsning. Vi har udrustet vores reporter Simon med Bo Rodams obligatoriske sikkerhedsregler. Vi vil undersøge, om sikkerheden faktisk holder i praksis. Vi er taget ud i Margrethehøjparken, hvor de italienske arbejdere fra GCF bor, mens de er her i Danmark. Vi har fået lov til at låne Mathias, som snakker flydende italiensk. Han skal agere tolk, og nu vil vi spørge dem, om de kender noget til de her papirer. Italienerne fortæller altså os og vores tolk, at de både er fuldt informeret og kender alt til deres sikkerhedsregler. De kender det hele, siger de. De kender det hele. Som I kan se, er alle italienerne informeret til punkt og prikke om det, der foregår, og om hvordan Bo Rodams rolle er på byggepladsen. Så langt, så godt. Italienerne er altså informeret. Vi står her i Aarhus Nord, solen skinner, og lige ved siden af os, der er Aarhus Letbane i gang med at anlægge endnu en del af det store letbaneprojekt, der skal stå klar i byen til næste år. Bagved os, der står nogle af de italienske arbejdere, de holder pause. Det gør de både med hjelm og sikkerhedssko og vest, og det er alt sammen meget godt. Det, der så ikke er så godt, det er, at ved siden af os, der har vi nogle brønde, som ikke er tildækket, som reglerne foreskriver. Spørgsmålet er så, hvor godt står det egentlig til med overholdelsen af reglerne her på arbejdspladsen? Vi har fået lov til at komme med på Rodam på et rutinesikkerhedstjek. Og Simon må nu trække i sikkerhedssko og hjelm for at opleve sikkerhedsrapportens tilblivelse hos Assal. Tonino? Ja, du har helmet. Hej, hvordan gør vi? Det er sådan for at være lidt rar ved dem, så nu findes der par og to lige, der går derhen. Tak.
Jeg er lige vendt tilbage fra sikkerhedsrunderingen ude på letbanen sammen med Bo Rodom og hans hold, hvor vi blandt andet var ude og anmærke manglende hjelme, dårlige toiletforhold, dårlig tildækning af kloakker og andre ting på letbanen. Nu er spørgsmålet så, om det også er det hele, der når med i Bo Rodoms rapport fra runderingen. Vi har nu søgt aktindsigt i sikkerhedsrapporten, og det viser sig, at der er tre markeringer. En om fritstående efterladte jernspyd, en om rod på byggepladsen og en om toiletforhold. Men ingen om hjelme eller utildækkede brønde. Derfor ringer vi til Bo Rodom for at konfrontere ham med de manglende sure smiley'er. Den rapport, vi giver, det er øjebliksbillede, som vi ser. Mm-hmm. Og der var kun den ene brønd der, som hvor der ikke var nogen dæksel på. Og det så du, det lavede vi selv på. Og ja. Det vi fokuserer på, det er kun på de steder der, hvor vi går og ser. Så, som du sagde, jamen nede af Ole Palmes Allé, der manglede de. Det er ligesom, vi kan ikke skrive noget, vi ikke ser. Men der er ikke noget aktion andet end, at vi tjekker selvfølgelig op på alt efter alvorlighedsgraden. Det er klart, sådan på de mere alvorlige og decideret meget farlige ting, ikke også? Jamen, der følger vi op på det med det samme. Altså, der står vi typisk og venter på, at de gør det. Ja. Og så skriver vi, jamen okay, der står en røde, der, I fik en røde smøg, men det blev gjort, mens vi så på det. Så selvom letbanens sikkerhed ikke er helt af helvedes til, bliver alle sikkerhedsregler altså ikke overholdt på byggepladsen.